Hej hej, velkommen til elektroniktest. I dag skal vi kigge på et produkt fra nogen, der hedder Devolo. Og det er for mit vedkommende et ret nyt produkt. Jeg kender ikke til mærket og har egentlig aldrig rodet med lige præcis sådan noget her før. Det er sådan noget, folk de kender det nok for de her Powerline adapters her, hvor det gør det muligt, at hvis jeg for eksempel herinde fra kontoret af vil have der vil den router kunne stå herinde, der står så inde i stuen for mit vedkommende. Men hvis jeg nu vil have, at jeg skal have et kabel fra routeren derinde, som der går herind, uden at skal til at trække kabler igennem vægge og alt muligt, så jeg bruger sådan en powerline kit her, som der gør det, at man sætter ind i stikkontakten, og så bruger den kablerne i muren, om man vil, som der så kører på en anden frekvens end resten af strømmen gør. Så det vil sige, at det kræver selvfølgelig, at de kører på samme gruppe, det her, du nu skal sende det igennem. Så det vil sige, at du sætter ind i inde ved routeren, plukker et JJ45 stik op i, og her der sætter du så i den anden ende, og trækker det ud igen, og så over i den enhed, du gerne vil have internet over i. Og det er sådan den korte forklaring. Det er jo egentlig det, de gør. Nu vil jeg lige lave en unboxing for lige at se, hvordan det egentlig ser ud, det her sæt her, og hvordan... Ja, sådan lige det hele taget, hvordan det lige ser ud, om det ser fornuftigt ud. De her Devolo her, de laver mange forskellige modeller af dem her. Og noget jeg faktisk ikke har set før, det er, at de laver også en model, hvor der er tre outputs, eller outtakes, ud af den ende, hvor man tager det ud. Og det synes jeg er smart. Så lad os se. Først så er der noget installation guide her, til hvordan man gør det bedst. Og som I kan se her, så vil den helst have, at man sætter den direkte i stikkontakten, og ikke i en forlængerledning. Så det vil sige, at man sætter den her i stikkontakten, så sætter man forlængerledningen oveni, som man kan se her. Så er der happy face på. Og som I kan se her, er det samme med... Med den enhed, som man får, hvad skal man sige, den man skal give internet til også, der vil de også helst have, at man sætter den her Devolo powerlink i, og så sætter man enheden oven i den, så den får strøm det samme sted fra. Så det er jo selvfølgelig noget, man lige skal være opmærksom på, det er nok noget med, at det er sådan, det virker bedst. Så har vi noget andet her, der står, Devolo stops wifi problems. Og det er så et andet system, de har lavet. Det er noget med noget wifi repeater og sender og noget her, ser det ud til. Det kunne jo også være, at vi skulle prøve at se, om vi kunne sende eller få testet sådan et stykke. Eller sådan et sæt. De laver også et trådløst kamera, som også kører på samme måde. Så der er faktisk mange muligheder i deres produkter. Jeg kan også se, at de laver noget med noget satellit-tv eller noget. Med sådan en boks, så man kan køre det igennem stikkontakten også. Godt, hvad har vi her? Ja, det er sådan noget ligegyldigt info. Og her der har vi sådan nogle safety notes. Heller ikke så spændende. Godt, så er der to RJ45 kabler med. Ikke sådan voldsomt lange, jeg tror de er nok en halvanden meter, eller sådan en meter, halvanden. Og så har vi jo så de to børge her, som det hele lidt drejer sig om. Og det ser egentlig umiddelbart ens, de to her. Det er de også. Som hvad de kan se i hvert fald. Og de kan faktisk køre i Shoko-kontakter eller Shoko-stik. Det er en anden måde, den får jord på, og det er simpelthen ude i de her ender herude. Og så kan jeg se, at den kan tage en maksbelastning på 3600 watt. Og det svarer jo til, kan jeg ikke lige regne det ud i hovedet, men jeg mener, det er en 13 watt, eller en 13 ampere sikring ude i dit elskab, kunne jeg forestille mig. Det er i hvert fald noget af den stil, som man kan trække ud af hver stikkontakt, så vidt jeg ved. Eller hver gruppe. Hvad har vi mere? Ja, der står så 16 ampere faktisk, hvis I kigger her. Der står der faktisk 16 ampere max, så det må være en 16 ampere, der kan sidde derude. Så har vi noget security ID, og det er nok sådan, at man kan kende forskel på dem. Der står sådan et nummer herhen.
Og ellers så er det jo sådan set bare, at den skal plukkes i en stikkontakt. Og og så skal man holde en knap inde, så vidt jeg lige læste i brugsanvisningen. Den sidder her på siden. Man holder den inde i et eller andet antal sekunder. Og så finder de to her ud af at parre sig med hinanden. Og så, og så er der internet imellem dem. Så det skal jeg bare have prøvet af. Jeg skal bare lige have fundet et sted, hvor det vil være smart for mig at gøre det. Og det kunne muligvis godt være inde i stuen eller herinde til, så man rigtig kunne få prøvet det af. Det er jo op til 1200 megabit i sekundet, så det er sådan fornuftigt hurtigt. Så det skulle gerne kunne køre ret hurtigt. Men det var da vist en unboxing af det her, så skal det jo bare i praktisk brug, ligesom vi normalt gør, og så vender jeg tilbage med en artikel, når vi er færdige med det her. Tak fordi I kiggede med, og husk at subscribe. Hej!